Det var jo en af 50'ernes store sensationer, hvor der var op til 21.000 tilskuere. I kan se på bilmodellerne, det er ikke sådan de sidste nye, der kører. Det er næsten alle sammen førkrigsmodeller. Og der er godt pakket på tilskuerpladserne. Vi kan se vandtårnet i baggrunden. Trængsel ved tælleapparaterne. Der er blevet solgt masser af øl den dag. Der er han. Freddie Williams, der er ved at gøre maskinen klar. Der er lillebror Erik. De havde ikke deres helt store dage. Der skulle stå Morian gennemprøver sin maskine. En gammel japper, der sidder i der. Maskiner, man kører med i dag, de var ikke opfundet dengang. Der er Kim Bertelsen. Han blev faktisk opfordret her i Næstved. Han begyndte hernede som helt ung kører. Dengang havde man jo kun slakker på som grundlag til at køre på. I vore dage, der er det noget helt andet belægning, der er på speedwaybanerne. Det var Kim Bertelsen, der var forrest der. Jeg tror, det var Bill Kitchen nummer 2. Frisk på der. Der var nogle skjorter, der blev farvet de dage der. De var sort alle sammen, når de gik hjem.
optagelserne, vi ser her, det svarer jo slet ikke til, hvad man ser i vore dage, når man ser fjernsyn. Men det er jo også dækket med flere kameraer og på en helt anden teknik. Det var en professionel fotograf fra København, der var nede og optage filmen her. Det må være det bare på nummeret og rygnummeret var klart nok. Så står Sjøt Christensen, vores tidligere motorsagkyndige. Fabrikant Eriksen, som der står nævnt her, det var jo vores daværende formand. Skal jeg prøve, om jeg kan... Det var Børge Jensen, der sidder lidt til venstre. Nummer 2 kender jeg ikke. Nummer 3 kan jeg ikke navnet på. Og så er billedet ved. Det er Erik Williams, og det var vores daværende formand, Torgild Eriksen, der overrækker blomster. Baggrunden står vores, vi så lige et glimt af ham, det var vores daværende kasserer, Eivind Hansen. Der var Godfredsen, der overrakte blomster til Kim Bertelsen og Erik Vincent, og Absalonsen stod til venstre. Så er det æresrundernes tid. Ja, så er vi til rundbanecross på Nisseringen. Vi kigger lidt ud over tilskuerne. Der var ikke stopfyldt den dag, men rimelig besøg. Jeg tror, det er Søren, der holder der. På en Michael, der står 12. Så er starten gået. Og må ikke, det var Søren, der lå i spidsen. Manse kommer nok om lidt. Så er ellers været ham, der tager starterne.
Der er noget mere fræs på den, når der bliver kørt motocross. Her der er det bare derudad hele tiden. Så er der gået en ny start. Det er jo ikke noget, de er rigtig vant til, de kører der. Det plejer jo at have de mere krævende løb, men forpustet blev de der af det alligevel. Jeg tror, det er Søren og Mante, der kæmper om førstepladsen. Der er der jo blevet vandet. Det var da Husqvarna, der var foran der. Ja, så er vi lige kommet en tur til Slagelse på Charlottedalbanen. Og vi får lige en start og lidt af banen at se deroppe. Der er jo efterhånden blevet nogle pukler på den. Det var jo en græsmark, man startede på deroppe, eller et gammelt øvelsesterræn af militæret. Og så er første hit kørt. Ja, så er vi kommet til Slagelse. Der var vi jo lige før også. Men det er noget, de kaldt for snekross. Jeg tror, det er Arne, der er ude og varme lidt op der. Det er lidt utydeligt. Så holder han og banker hænder. Jo, den er god nok. Det må være Arne. Så skal den have en tur til. De har ordentligt været i gang med sneplovene for at gøre plads til bilerne. Så er man ved at skal have lavet en start. Det accelererer ikke så meget. Det kniver lidt med at holde balancen.
Ja, så skal vi se en film optaget af Jens Axel Jørgensen. Han har lige fået anskaffet sig et apparat, så at han garanterer ikke for, at den er fuldt professionel. Her der ser vi, at de er ved at lægge halmbaner ud, fordi der skal køres rundbane eller jordbane speedway med rigtige speedway-maskiner. Det er ingeniør Bang blandt andet, der går der med fiven i munden. Og der er de vist ude at træne, tror jeg. De går jo noget stærkere end de maskiner der. Det er også specielle rundbanesidevogne. Der er hundehus. Der var en, der tog en lille tur her. Så starter bilerne. Jeg tror, det er noget af det første billøb. Jeg kan se på jordvoldene, de er helt friske. Ja, der er lidt med noget modlys der. Ja, hvor er vi nu henne? Hvad er det for noget? Jo, det må være noget motocross derude på bjerget. Ja, man kan se på sporene, at de er ret nye. Der er ikke de store pukler på endnu. Jeg kan altså ikke rigtig blive klar over, hvad det er for noget, vi ser her. Ja, med den røde sang der, det ligner da Søren i hver tilfælde. Så er vi i Mogenstrup til Træal. Det er også noget af det første filmen, vi har fra Træal-løbene. Det var nogle gevaldige Træal, der blev kørt ud. Der står Ivan og krasser tænder, piller ører. Og det er ikke Leif Sørensen, der kørte der. Og det er vist Søren, ser det ud til. Ham i den hvide der, det er John. Det ser man på de store bevægelser. De måtte fræse noget for at komme op af sandbankerne. Det er Skarving, der kommer der. Der er noget med, at han brændte en kobling af. Ja, der sidder han. Se, hvordan han gasser, og det hjælper ikke noget. Han måtte opgive. Det er vist Søren, der kører det igen. Det er så lige før det første løb, lige efter vi havde lavet det fine indgangsparti der. Man kan se bommen der. Den er helt nymalet. Og vejen, den går på venstre side af gården stadigvæk. Altså
indkørsel til gården. Der er der norsk, finsk og norsk, og hvad var der mere? Det er Søren, det at køre. Det må være fra Grand Prix, så. Ja, det er det også. Det er fra Grand Prix-løbet derude. Og jeg tror, det er noget træning, vi ser der. Der var også tysk flag. Der var Søren igen. Jens Akle ikke bedre end mig. Han tager også de lokale kører først. Så er den første start gået. Sidevognsstarten. Det er fra Sofienholmbanen. Der gik Søren og Manse. Og hvem er det mere? Klinkerne. Til VM. Nej, det må da være noget hold. De er forskellige farver. Nummer på. Det ser ud som om det er Søren, der er kommet foran. Nå, der er nogen, der kører fast der. Der er plads til flere. Der kommer Ebbe. Støver noget, når de kører op over bakken, det er alle de sidevogne. Det var jo umuligt at vande sådan en bane som den deroppe, fordi den var så bakket, og de havde ikke noget vand. Men jeg tror da, det er den dag, de kører det her store internationale sidevognsræs. At det er derfor, der er så mange forskellige lager. Se nu en bunke, der bliver der. Der var en, der røg ud over. Der kommer Søren. Det er jo Søren og Møller og Bachmann Skovsen. Hvem er det mere, der er med? Og det må så være sidevognen, der er kommet frem der. Han har sparet noget på filmen, ham Jens Akle. Der kommer de her racer. Hvad er det nu, de hedder? VV'er-racer. De var vældig sjove.
ligner rigtig biler. Ja, de kørte jo knap så stærkt som Formel 1-vognene gør i dag. Ja, der var lige en, der tog en lille tur der.